Mange radiostationer har det svært. Men på Radio Ekstrem har man fundet ud af at løse problemerne, trods de store forskelligheder. Jamen altså, torsdag kl. 17, der havde jeg regnet med at sende løgnhistorien, de kaldte for afsnit. Der havde jeg ellers tænkt mig at sende Ekstrem straks, hvor jeg siger til en palæstinenser, at han skal føde omgående. Og så kan de bare ringe ind, og så gør vi ikke noget med det. Jamen, skal vi ikke gøre det, at vi to bytter? Fordi alle sammen endte med at sende jødernes kontrol med medierne til på lørdag. Ja, er det ikke noget? Ja, det ville være skide godt. Det er så bare... så bytter vi på den måde. Ja. Det er godt, det er fint, så får du tøkket op. Det er skide godt. Og så, man kunne tro, at det ville være et svært projekt. Men som en af de rabiale siger... Man kan sige meget om de nazisvin, men de er fame effektive. Her var det så Richard Ravnvalder, kære lille mormor. Husk, din nære er kun et møbel og ren afmasse holder. Hun er Hette Helmut, der siger hejl hejl. Det er amerikanerne og israelerne i deres uheldige alliance, der har skabt døden. Og så er det blevet tid til en bagudsigt. Kom, hej hej, shalom. Du er jo selvfølgelig. Hvad er de poster? Død over perkerne. Død over perkerne? Ja. Perker med C eller K? Med K. Tak, skal du have. Det er hun. Død over perkerne.